Sikke en kæmpe kø. Øl er godt, meget øl er meget godt, og her er rigtig mange mennesker. Hundredvis, der vil ind og smage på varerne på den store ølfestival i Aarhus. Her udstiller bryggerierne og giver smagsprøver til publikum 1600. Der er øl fra Østeuropa for eksempel. The Eastern Craft med hovedsæde i København og rødderne i Polen. Deres mål er at give danskerne den bedste håndbryggede øl fra Østeuropa. Vi importerer polsk øl, den meste er polsk øl, men også ungarsk øl og romanian øl også. Men den virkelig interessant og spændende craft revolution i Polen endnu. Min kæreste er faktisk polsk, så jeg har smidt virkelig mange øl fra Polen. Det var virkelig god og en god pris også. Så jeg synes, at hvorfor ikke skal jeg ikke importere til Danmark? Og ja, så vi har en bruger her fra Rockmill, Brava Rockmill, og den anden fra Zinio Vecana. Han kommer fra Gdansk i Polen, og han kommer fra Łódź, så også Polen. Og ja, den polske brug, det bruger virkelig interessant ud. Det er virkelig eksperimenterer og med smag og adjuncts, der add to the beer. Det er virkelig sjovt. Værsgo. Hvad er specielt ved den her øl? Den er double dry hop med Citra Galaxy. What hops is in there? Citra Galaxy and Mosaic. Mosaic, yeah. So det er virkelig god New Wave American humle. Og det er virkelig frugtig. Det er 9%. Men det smager ikke som en 9% øl. Det smager godt. Det er virkelig godt. Wow. Det er tropisk humle. Og det er double dry hop. Så det er virkelig meget humle i. Er det? Wow. Ja. Yeah. Og det er... Ja. Yeah. Jeg kan godt lide den. Mark Fries, The Eastern Craft. Og der er øl fra Amerika, importeret i Kolding. Det er Premium Beer, som importerer og sælger øl fra hele verden, fra nogle af verdens mest respekterede bryggerier. Thomas Larsen, Premium Beer Import. Det, vi har taget med i dag her, er amerikansk øl. Det vil sige 8 forskellige amerikanske bryghuse, som vi har med at gøre. Og det er noget af det, der ligger i toppen af amerikansk øl. Lagunitas, som i dag ejer Heineken, er noget af det mest solgt i USA. Stones har 3 bryggerier i USA og har lige lavet bryggeri i Berlin, hvor de har, hvor de laver ølene til det hele det europæiske marked for at få frisk øl til folket. Anchor er noget af det ældste i USA. Her er deres frokorn, som er en barley wine. Founders fra Michigan. Deres KBS her er Imperial Stout, som ligger i top 10. Er noget af det bedste stout i verden. Så god amerikansk øl med masser af humle og masser af malt. Ja, amerikanerne er bare gode til at gøre det godt. De putter noget mere humle i, de putter nogle større malttyper i. Så der er meget fylde i deres øl. Og hvis det er stort i Amerika, så bliver det også stort i Europa. Det ved vi med alle de andre ting, som amerikanerne de laver. Ja. Forskellen er nu kan vi begynde at få masser af øl over Atlanten. Hvor før i tiden, jamen, der kunne man ikke få det herover. Der var nogle steder, der måtte de ikke importere det og eksportere det ud af landene. Men det må man nu. Så der kommer mere og mere amerikansk øl ind på markedet. Amerikansk øl er noget af det, der hitter i øjeblikket. Ja, dansk øl. Ja, der er også dansk øl fra Rødeport. Bryghuset i Roskilde står for minimal teknologi og maksimal håndværk, hvor bryggeren bruger alle sine sanser for at lave godt øl. Jeg betaler af på kørekortet, for det er min far, der er den ene brygger. Og han startede det sammen med sin kollega, Morten Østergaard, og min far hedder Knud Eirik Sandvik. Og de er de to brygger her i bryggeriet. Og de startede det håndbryg for efterhånden mange år siden. Jeg er ikke sikker på, hvor meget. Og så gik det sådan småkommerciel og udvidet hobby for en 3,5 års tid siden. Og begyndte at få nogle øl ud i lokalområdet i Roskilde. Så det er der, vi kom.
kommer fra. Den ene af bryggerne kan godt lide blond eller weissbier, og den anden er måske mere til humle. Og så det er lidt forskelligt. Det vigtigste for ligesom bryggerne, det er, at det er håndværket, der er i fokus. Og man har fingrene i ingredienserne hele vejen igennem. Ikke? Dem, vi har med i dag på fad, det er en traditionel engelsk porter, som er brygget med en humle, der hedder East Kent Goldings, brugt helt tilbage i 1800-tallet. Så er det en, hvad hedder det, den røde munk hedder den, en belgisk red ale, bare med almindelige pilsnerhumler, og så syv forskellige malte i, tjekkiske humler, der hedder Sars og Perle. Og så har vi Devil Hop Double, kalder vi den, som er en belgisk double, men som er humlet anderledes, da der er brugt en humle, der hedder Mosaic, som man normalt bruger til amerikanske pale ales. Og så er der tilsat og sød til med belgisk kandelsyrup. Og den sidste, det er en klassisk IPA med amerikanske humler. Nugget, Citra og Amarillo. Masser af humle tilsat til sidste kogning, så du får den her lækre IPA-bitterhed. Jeg har min egen favorit, der er den der Devil Hop Double, som vi kalder en hybrid, som vi kalder lidt flydende bolsje. Er det bare sådan en størrelse? Ja. Værsgo. Den er dejlig mørk. Ja, den har ligesom kroppen og fyldigheden og farven og så videre. Sødmen og procenten, den ligger på 8% fra kendetegn fra belgisk double. Og så er den humlet med den her djævelske humle mosaik. Hvis ikke du lige var med i Aarhus, så prøv at se på hjemmesiden eller Facebook. Der er flere arrangementer over hele landet.